Og nu læser jeg lige, der er 4 linjer. Og vi starter nu. Det vil være, hvad det er. Ja. Fortsæt. Forestil dig, at du kommer gående ned ad en befolket gade i din hjemby. Dit hoved er bøjet, og dine øjne fast fokuseret på asfalten under dig. Du har angst. Hver gang du løfter hovedet og får øjenkontakt med en fremmed, kan du høre personens tanker, som stemmer i dit eget hoved. Alle stemmerne vil slå dig ihjel. Hvad synes du om det? Det er et godt udgangspunkt. Freedom, ein bisschen Freund. Hvis jeg lige må vende tilbage til teksten, ja. Vil du sige noget om, hvad du synes om det? Ja, men vi skal fokusere på... Men nu det er i forhold til den tekst her. Er der noget, du vil sige sådan om sproget, eller vil du have lyst til at læse hele artiklen, hvis du så det her? Eventuelt lige læse den højt igen. Skal jeg prøve at læse den højt en gang? Ja. Kan du snakke sønderjysk, eller skal vi gå over København? København. Ja, jeg er nok bedst til København, men jeg kan da godt give den en lille jysk twist. Du er. Skal jeg gøre det? Hvor i... Forestil dig, at du kommer gående ned af en befolket gade i din hjemby. Dit hoved er bøjet, og dine øjne er fast fokuseret på asfalten under dig. Du er angst. Det er sønderjysk. Hver gang du løfter hovedet og får øjenkontakt med en fremmed. Når jeg så læser den op på sønderjysk, hvad tænker du så? Vil du læse videre? Nej, jeg er mere interesseret i dialog. Ja.